Hallo der, goddag. En stor del af min livshistorie, den handler om en sportsgren, som ret mange mennesker ikke rigtig kender noget til. Stadigvæk møder man nogen, som overhovedet ikke ved, hvad vi taler om. Men da jeg var sådan en 15, 16, 17 år, der begyndte jeg at interessere mig for det, som dengang blev kaldt drageflyvning. Senere kaldet hanggliding, fordi vi må ikke tale så meget dansk mere. Det er ligegyldigt. Vi kalder det drageflyvning. I 1976, tror jeg det var, blev jeg medlem af det, som hed Dansk Drageflyver Union. Medlemsnummer 145. Og jeg har altid haft sådan en fornemmelse af, at det her, det var noget Danmarks historie, og noget historie, som gerne måtte gemmes. Det har så ført til, at jeg har en samling liggende op på mit loft og inde på en staldlænge på, jeg tror måske cirka 20 gamle drager, hangglider. Og når jeg laver den her video, så er det mit første forsøg på at uploade en video til YouTube. Så tænkte jeg, så kan jeg lige så godt bare sidde og ævle lidt og finde ud af, hvor nemt det er, eller hvor svært det er. Planen er så, at jeg har tænkt mig at tage en gammel drage hangglider ned fra loftet, få den sat op, lave en lille video om den på 10 minutter måske, fortælle den smule historie, jeg kan finde ud af eller kender. Nogle af dem har jeg selv fløjet i, nogle har jeg fået doneret, fordi folk ved, at jeg samler. Og så lægge det op på min egen YouTube-kanal, bare for at historien ikke bliver helt væk, fordi drømmen om at få lavet et museum med 20 gamle hangglider og hvad folk nu ellers kommer med. Jeg har også nogle af de meget tidlige paraglider fra dengang, de nærmest lignede papkasser med flyveegenskaber, der nærmest var ikke eksisterende. Så jeg har lidt af hver. Det kunne jeg godt tænke mig at fortælle om. Så den her lille video, det er mit første forsøg på at slå noget op på YouTube. Og at se, om det duer. Og se, hvor dum jeg ser ud på kamera og så videre. Jeg har så ikke noget YouTube-kamera, jeg har ikke noget udstyr, jeg har ikke noget computerudstyr hjemme. Af mange grunde. Så det er per video, per mobiltelefon til at starte med. Og ja, som sagt, det her det er første forsøg. Og så er der jo lige det, at Danmark er jo et meget lille marked for lige nøjagtigt de her sportsgrene. Måske skal det være på engelsk fremover, det ved jeg heller ikke endnu. Eller måske skal jeg lave en engelsk undertitler. Der er mange ting, jeg skal lære. Der er også andre ting, jeg interesserer mig for. Vild have, bygning af halmhuse, alt muligt. Men det her, det kommer til at handle om gamle drager, 10 minutters videoer med alle de her gamle fly, jeg kan finde og få sat op. Og så håber der måske er lidt interesse for det. Mange af de mennesker, jeg har fløjet sammen med i tidernes løb, de er jo døde og borte, for at sige det som det er. Og det kan også være lidt en hyldest til dem måske. Så nu starter jeg med at forsøge at uploade den her, og hvis det er alt for åndssvagt, så sletter jeg den sgu nok bare igen. Så jeg kan næsten bare citere Jacob Haugaard og sige, kan I have en god dag derude. Hej!